Og velkommen til den her video. I dag, der spiller jeg med Liam. Så det skal nok blive sjovt det her. Hvad skal vi lave i dag, Liam? Eller, hvad skal vi lave først? Jeg ved ikke helt, hvor klogt det er at gå rundt med den der, fordi der er været 3 vikarer og en lærer inde. Så bare det må godt have den i inventory, bare ikke lige have den på der. Ja. Skal vi skaffe en pickaxe til dig? Hvor længe har du spillet på serveren? Så du ved ikke, hvor tingene er henne endnu, gør du det? Så tænker jeg lige at vise dig hen til Superbrusen. Hvor mange penge har du? 50? Jamen så, ved du hvad? Så kom lige med mig, så får du lige lidt penge her. Hvis du er heldig i hvert fald. Så køber jeg lige den her til dig. Vi skal lige finde et sted. Kom her. Nå, så kan du bare lige tage herhen. Lægger ting her. Sådan der. Kan du lige gå herhen lige og spænde. Okay. Hvad er det bedste egentlig man kan få? Okay, så du fik 25% chance, det er ikke dårligt. Hvis du vil nogle råder de her skraldespand her, så kan du få flasker, som du kan bruge hen i Superbrusen, fordi der er vi på vej hen alligevel nu. Nå, her kan det ikke. Ja. Okay. Ved du hvor Superbrusen er henne? Nej, den anden vej. Den her vej. Hen mod cellerne. Du må så være i shit, det er farligt det der. Du må så være i noget første rank, ikke? Det der 0. klasse. Ja. Jeg er næsten lige ranket op i 1. klasse. Prøv at se det er Superbrusen. Så hvis du tager dine flasker og dropper ind i den her pandemaskine her, får du 1 krone per flaske. Så det er en lille hurtig måde at tjene penge på. Eller langsom, men nem måde. Hvis du og herhenne kan du her kan du købe en pickaxe for 40 kroner. Hvis du højreklikker. Ja. Så er der et byområde, som man skal være klasse 3 for. Og loppemarked hernede, hvor man kan sælge nogle ting, hvis der er købt nogle ting. Jeg skal lige sælge et brød der. Så hvis jeg skal lige få den del af min klub her. Det må så være indstillingerne, medlemmer, nej. Hvordan er det nu jeg får folk ind i min klub? Skal man gøre det ved okay, jeg tror lige hurtigt vi skal hen til spawn. For jeg tror man skal hen til ham der har styr på klubben derhen. Ved du godt hvad en klub er i det her spil? Har du spillet andre prison-spil? Men det er sådan en bande, bare skolerelateret, så en klub. Ja, klubmenu. Nej, det er bare samme menu som jeg kan finde. Men det må da være her, må det ikke det? Her, inviter medlem.
Nej, inventar har slået til. Nej, det er bare sådan. Det prøver jeg lige hurtigt at finde ud af det her. Er det ikke her? Nej. Ja. Hvordan er det man gør det her? Enzo? Enzo? Nej. Kom. Nå, det må lige undskylde. Det var min hund. Der må der så være sådan her. Nå. Ja, sådan der. Okay. Det var meget nemmere, jeg troede. Jo, jeg har lige invitet dig. Så hvis du nu går hen til ham der klubjuden der. Okay, du har også sådan der. Ja. Hvad skal vi så lave nu? Med hvad for noget? Vi har ingenting på os. Jeg har papir, det skal jeg lige hurtigt herhen, fordi så skal jeg bruge det til at rank op. Og mangler et stykke papir. Nej. Du er der. Okay. Vi kan tjene nogle penge ind med minen, så vi gør det. Nu når du har din nye hakke der. Har du egentlig brugt nogle penge på det at spille endnu, eller er du ikke lige så dårligt for det? Ja, altså den første dag jeg begyndte på det, der købte jeg det der Kit Bandit der. Så. Eller. Og hvis du lige, hvor er du henne? Der. Hvis du lige kommer herhen. Så herhen kan du faktisk få en gratis backaxe hver anden time. Bare lige, så ved du det i hvert fald til en anden gang. Men hvis du ikke lige har 40 kroner, så kan du få en gratis en. Jeg plejer altid lige at tjekke her rundt i kanten, så om der er noget godt, og så bare min inden omkring midten. Der er der nok ikke noget. Nej, det er der ikke. Så vel, lad os bare mine jo. Ja. Men er det første video, du er med på, eller? Hvad? Ja. Lapis. Det er godt.
Æble. Hvor længe har du været så spillet det spil her? Har du først joinet i dag, eller hvad? Ja, same. Nej, det er ikke lige. Men jeg håber snart, jeg håber de faktisk åbner med noget Prison Hotel igen. For det synes jeg, det var noget af det bedste Prison. Og så havde jeg så håbet, at man beholdt sin rank fra sidst man spillede spillet, fordi jeg havde nemlig købt kit 3 her i fængsel. Skoleprison og den anden prison. Så det har været 600 eller 500 for hver gang, så det er 1400 kroner, jeg har købt, jeg har brugt på spil, som jeg nok ikke får tilbage igen. Så det er lidt træls. Men det er sjovt spil og sådan, og gode YouTuber, der har lavet det hele. Ser du stadigvæk Mikkel og Emil, eller hvad? Jeg så nogen her for jeg så nogle videoer for 10 minutter siden eller sådan noget. Jeg så den der, hvor de var i Nisseland. Nå. Hvorfor er der så meget jern i den her mine her? Jeg har fundet 11 jern og 1 lapis, som så giver 6. Nå, nu er jeg ikke en pickaxe længere. Der er en jern nede ved mig, hvis du lige kommer hen til mig. Hvor er du henne? Du er der. Du lige kommer også til mig, så er der en jern herinde. Jeg ved ikke, hvor meget er der på din pickaxe? Nå, okay. Lige her. Det tror jeg var dem i hvert fald som jeg kan se. Og nu har jeg ikke en pickaxe længere, så jeg kan ikke mine mere. Jeg ved ikke, om du bare har tænkt dig at mine videre, eller et eller andet. Jeg kan godt vise rundt, hvis det er. Jeg slår det hen i superbrusen først, fordi jeg skal lige sælge noget lapis, fordi det er rimelig dyrbart, så det er rimelig farligt at løbe rundt med. Fordi alt det jeg har, det... Jeg tror godt, jeg kan komme op på 1000 dage i hvert fald igen. Jeg mangler kun 300. Ja, men hvis jeg så sælger dem hen i superbrusen, det tjener man meget mere på. Eller tjener i hvert fald en del mere på det. Jeg tror man tjener 1 krone eller dobbelt så meget. Cirka. Ja, fordi en lapis er 8, og jeg har 6 af dem, så det er 48 liter. Så noget sten, noget jern og også et kulderhan. Bum, nu er jeg 1000 igen. Han kan du sælge. Og så her er der sten og rå jern. Hvis du hvad nu? Shift og klikker på skiltet, sælger du det hele på en gang. Og så her er der kul. Her. Perfekt. 750. Ja. Så hvis vi løber... Ja, den hopper her. Den leder hvad? Nej, jeg løber sgu da forkert nu. Nej, vi løber lige den her vej rundt. Hvad? Bare kom hen til casinoet. Hvis du kan huske, hvor det er henne. Ja, det er farligt at løbe rundt alene. Ja. Er du på superbrusen? Nej, jeg henter dig lige hurtigt så.
Den hedder, den hedder faktisk det samme som mit Discord lige nu. Eller, ja. Jeg er lige her. Men jeg har overvejet at ændre det, fordi at, det passer ikke helt til det her spil her længere. Fordi engang så lavede videoer med det der spil der, men det gør jeg ikke længere. Eller den hedder ikke præcis Ugg Fun Time, den hedder Ugg Funny Time. På, ja. Men, og bare med noget billede, det er, eller profilbilledet er sådan grøn, eller orange baggrund, hvor der står det end på. Jeg tænker, hvis vi tager hen til kantinen. Eller kantinen, eller hvad den hedder, kantinen. Jeg er aldrig... Har du Jørgensen? Okay, så kom. Der. Så ned... Nej, der. Hey, der er en, der lige ranker op klasse 2. Eller anden klasse, eller hvad man kalder det. Her nu. Hvis du sprinter hop. Og så skal vi den høje her. Jeg får stadigvæk selv lidt noget vildt nogle gange. Bum. Og her er der en nem og hurtig måde at tjene penge på. Hvis du klikker på ham her, og så trykker på den, der hedder begynd vagt, den der grønne klump der. Helt oppe i toppen. Ja, begynd vagt. Så skal vi bare lige vente på en ordre. Det er så det, der tager det længst ud, det her. Den der. Vil du tage den ordre, eller hvad? Du med nogle højre klikker, og så nu venstre klikker du på ordren. Og så går du hen og vasker fingre. Fordi det er en meget realistisk måde at lave mad på. Hvis du nu højre klikker. Og når du så vasker fingre, så går du løber du herind. Ja, det var herind, og så tager den her, de her bøffer her. Jeg ved ikke lige, hvor mange bøffer det var, du skulle tage. Men de står ved toppen af din skærm. Det går man herind. Bag dig. Der er navnen. Men nu skal jeg have nogle bagte kartofler. Hvis du løber den her, og så lige her. Den der. Og det kan man bare blive ved med. Og tag dem, der giver flest penge, sådan noget som de der 3 bøffer, der, de giver 90. Og så tænker jeg, at videoen snart er slut. Så tænker jeg, at stopper den på omkring 20 minutter eller sådan noget. Så vi kan lige nå... Jeg kan lige nå at vise dig lidt af det sidste, hvis du gerne vil se mere. Når vi er blevet færdige med den her. Det her. Men jeg skal lige prøve noget smart nu. Jeg skal lige prøve noget vildt smart. Nu håber jeg faktisk, at det virker. Okay, hvis jeg så gør det her. Skal vi sige, at jeg lige viser dig mere rundt, når du er færdig med den der ordre der? Okay, jeg skal lige prøve det her, så jeg kan lige vise dig mere rundt. Nu lige på her, fordi nu skal jeg lige prøve noget her. Altså, hvis jeg gør sådan der. Ej, jeg må ikke råbe, mens du er på vagt. Ej, nej. Ej, det var ikke lige.
Det var ikke lige efter planen, det der. Kan jeg så samle dem op, selvom jeg ikke har vagt? Ej, pokkers, det kan man ikke. Jeg håber, man lige kunne tage ting og så droppe dem herhen, fordi når man går ud af vagt, så mister man de ting, man havde i sit inventory. Så det kunne lige havde håbet, man kunne få mad på den måde. Nå, men hernede, har du en økse på dig? Det kan vi. Nå, men jeg kan stadig vise dig det. Hvis du løber hernede i bibliotekområdet, og så boom. Shit. Og løber ned i, og her kan du ikke komme ned endnu. Ned i det gamle bibliotek. Men desværre kan du ikke komme ned endnu. Så jeg viser dig et andet sted, fordi der er flere steder, hvor der er det, vi leder efter. Jeg ved, der er en tæt på spawn, så hvis vi lige løber hen til spawn. Den vej. Hernede. Så er der en printer her. Men for at røve den, så skal man have en økse. Og være i en klub, som vi to vi er lige nu. Så hvis vi får en økse... Hvad? Ja. Men jeg ved, jeg får en økse om 16 timer og 18 minutter. Ja, det er fordi, man skal vente i præcis 24 timer med det der kæt der. Så skal vi nok have lidt armor selv. Og lidt bedre svær måske også. Gør du det? Jeg vil du svare min kæreste, sorry. Hvad er du ude at lave? Nå, hvis du er i en safe zone, så kan du ikke. Men husk lige, pas på, at du ikke lige bliver set af en vagt. Nå. Skal vi bare lige stoppe videoen her, eller hvad? Og så bare spille videre også, to? Okay. Det har jeg simpelthen glemt. Ikke slå den der, Jeg har dine ting til dig, Nej, det er deres... Kom med mig. Det der, det er en bot, så hvis man står ved den, og man bliver slået, den der slår bliver... Så der, værsgo. Det der var din, og så havde du et par æbler. Jeg havde nemlig kun 12 æbler, så du havde fucking mange. Sådan der. Den der er din, den der var din, og det der var dit. Værsgo. Det var alle dine ting. Skal vi se, om der er nogen, der har taget mit flip her. Okay. Jeg har stadig 3 okay. Nå, men skal vi så også stoppe videoen her, eller hvad? Skal vi stå her sammen med Mikkel og Emil? Her bag dig. Hen ved bussen. Og det var det for den her video. Håber I kunne lide at se med. Og så tænker jeg, at der kommer en video ud igen i næste uge. Vi ses.